Hej og velkommen til vloggen. Det er en ny dag i lejligheden. Vi skal i IKEA, det regner. Super fedt, men vi skal i IKEA og få købt en masse ting. Jeg ved ikke om... Ja, vi skal lige finde ud af, hvordan fanden vi får det hele fragtet herover. Vi skal have købt computerbord. Eller jeg ved ikke, om jeg køber computerbord i dag, men jeg vil i hvert fald lige kigge på det. Nu har jeg lige taget nogle mål og sådan noget. Og så, ja, kan vi købe alle mulige små ting. Men det finder vi ud af. Nu skal vi i hvert fald i gang med dagen. Der er sat med et par stykker, der skal på Mac-hands i dag. Nå, vi er på vej i IKEA. Så har vi været i IKEA, kommet op med alle tingene. Nu tager Trundebarnet hjem. Og vi hørte noget sjovt. Jeg har ikke ville sige, hvad hun hed, på grund af, at hun hedder Louise. Og det synes jeg er sjovt, fordi at spørge Kasper, der er Louise og sådan noget, så... Nå, okay, ja. Må de godt se dig? Må de godt det? Så kig. Så jeg hende. Det gør du altid. Ej, det var helt mørkt, som man kunne. Du så helt vildt køre noget. Nu skal hun med bus Hans, så hende er lige på vej ned for at aflevere. Bussen. Det lyder mærkeligt. Så er hun kommet med bus Hans. Freja, hun er faktisk lige hjemme med min mor, det har jeg faktisk ikke fået sagt. Min mor, hun så lige til hende, mens vi var i IKEA, og han lagde ind til lys og sådan noget. Og så er det meningen, at jeg ville få det hængt op, men jeg tror, jeg venter til i morgen, for nu vil jeg egentlig gerne hjem til Freja og det. Og jeg skal lige have pakke alle hendes ting og sådan noget. Og så sover vi hjemme med min mor til i morgen, hvor hun skal i vuggestue. Og så når hun er i vuggestue, så tager jeg op i lejligheden igen og får alt det fikset. Så ja, jeg har lidt ondt i hovedet lige nu, så det kan være, vi lige ses, når jeg har fået pakket og alt det der. Nu er vi snart hjemme med min mor. Åh, den klapvogn her. Nu er vi snart hjemme med min mor. Og jeg kommer lige lige... Og I må lige tage af, at jeg ikke lige har så meget tøj på. Og det er fordi, jeg faktisk er på vej i seng nu. Jeg er lige ved at rendere den sidste video, der skal op i dag. For Benjamin, som jeg har redigeret for ham. Og så, ja, så vil jeg hoppe til Køjs, så vil jeg redigere vloggen i morgen. Jeg har haft sindssyg hovedpine sådan hele aften her nu. Så ja, men det er som om, at det begynder lige at gå over nu. Det er meget rart, så skal jeg lige sove lidt. Klokken den er heldigvis ikke så meget, den er 11:45. Men Freja, hun skal nemlig ikke i vuggestue i morgen, som det ser ud lige nu, skal hun ikke. Men ja, det ser jo til. Nu skal jeg i hvert fald i seng, og så ses vi i morgen. Ja, jeg ved ikke, hvad planerne er helt i morgen, men det er 100% alt med lejligheden. Jeg har en sofa, jeg muligvis skal hente, og alle mulige ting, men det ser vi på i morgen. Tak fordi I så med. Hej hej.